Det er Philip fra Fairpris. Hej Philip. Godt nytår. Ja, hej John. Hvad er det for noget larm, der er ved dig? Larm? Nå, det er fordi, jeg er ved at fælde en skov. Og det er fordi, jeg har tænkt mig at gå endnu hårdere imod den grønne omstilling. Og det er mit nytårsforsæt for 2024. Okay. Og jeg tager en skov ad gangen, og så kører jeg derudad. Og det er nu, jeg startet her, så... Ej, vent lige, Philip. Hold kæft, man skal være over folk. Vent. John? 2 sekunder. Stop. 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 Det går alt for langsomt, det her. Fordi nu har jeg stået heroppe 5 minutter og stået og kigget. Den tager stort set ikke noget. Vi skal have hele den her skov ned. Det kan sgu da ikke tage så lang tid. Det skal gå meget, meget, meget hurtigere. Nej, jeg kör så fort jag kan. Det går inte att köra fortare. Jeg forstår ikke polsk. Altså... Nej, jag pratar inte polska. Jag pratar svenska. Go away. I do it. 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 Kom. John? Nej, for helvete! Ja, kunne du modsat John tænke dig at gøre noget godt for klimaet, så kunne du kigge imod en energiløsning. Det kunne være en varmepumpe eller en solcelleløsning. Skriv det op nedenfor, så kontakter vi dig hurtigst muligt.